Brøndbys direktør Jan Lockhart standser med omgående virkning. Ifølge Brøndbys bestyrelsesformand Pia Bjerregaard er det en fælles beslutning mellem parterne, fordi samarbejdet ikke fungerer, og klubben har nu konstitueret Tommy Håkansson på posten. Jan Lockhart er så den fjerde direktør, der ryger i Brøndby på blot 3 år. Den mangeårige Brøndby-formand Pia Bjerregaard er tidligere blevet kritiseret for at være for dominerende i klubben, men det afviser han selv, og han afviser også, at det skulle være årsagen til Lockharts farvel. Ja, det vil jeg til at afvise. Ja, hvorfor? Ja, fordi den opfattelse har jeg ikke. I har jo i den grad haft gang i svingdøren i forhold til de administrerende direktører ude i Brøndby. Altså, hvorfor er det så svært at sidde i den stol? Jamen, jeg er enig med dig i, at det må være en vanskelig stol at sidde i. Men hvorfor den er det, det ved jeg egentlig. I Brøndby forsøger en kritisk forening, der kalder sig Det Nye Brøndby, at få indflydelse på klubbens fremtid og for den. Nu, Sune Blom, hvad er direktør Lockharts afgang udtryk for i dag? Jeg tror, det er et udtryk for, at man kan tage endnu et kapitel i en lang, lang ledelsesmæssig krise i klubben. Jeg tror, det er et symptom på en krise, der stikker meget dybere. Enten er det, fordi direktøren ikke leverer, eller også er det, fordi, som nogen siger, at det er svært at arbejde sammen med formanden, Pierre Bjerregaard. Ja, det kan jeg jo ikke sige. Et af de problemer, som jeg tror, det er symptom på, det er netop, at der ikke er bare åbenhed i klubben. Det er meget svært for alle andre at finde ud af, hvad der egentlig foregår. Hvad tror du? Hvorfor tror du, at Lockhart ikke er der med? Jeg tror, at Lockhart har haft nogle visioner omkring, hvordan Brøndby skal ud af krisen, som Pierre Bjerregaard har været inde i. Hvordan fortolker I i jeres kritiske forening krisen i Brøndby lige nu? Hvor dyb er den, hvis jeg må spørge på den måde? Den er meget dyb. Jeg tror, det er en krise, der bunder rigtig meget i, at der ikke er nogen tillid til klubben længere. Det er mange år, som vi har vundet et mesterskab. Der har været, som I selv siger, 4 direktører på 3 år, og der er rød. Økonomien sejler. Det bunder i, at der er meget få folk, der sidder på magten i klubben lige nu, og det er meget svært at vide, hvad der egentlig foregår. Nu er alting jo relativt, og der er mange klubber, der sådan set gerne vil ligge i Superligaen i stedet for Brøndby. Der er også mange klubber, der gerne vil have, selvom det kan se godt ud lige nu, skal vi sige, Brøndbys grundlæggende kommercielle mulighed. Fordi jeres øjeblikkelige fiasko, hvad man skulle kalde den, er jo set i lyset af, at I plejer at være vant til succesen. Så alting er relativt i den her sag også. Hvor galt er det så at havne på en 9. 10. plads et år eller to? Gør det så meget? Det gør rigtig meget for rigtig mange tusind Brøndby-fans, der gerne så, at vi lå et helt andet sted. Men det, der er sket i dag, det er jo, at man sidder og tænker, at det kan ikke lige være, og så gør det alligevel gang på gang på gang. At Jan bliver fyret, der er et udtryk for, at det sejler i klubben, sejler på ledelsesgangen, og der er brug for, at der kommer en ny struktur i klubben. Det, som man ser udefra, hvis vi andre, så må sige, som ikke er Brøndby knyttet, snakker om jeres klub, det er for eksempel på banen, så har I jo rent faktisk fodboldspillere af et omdømme og af et navn, der burde kunne give en placering i den bedste halvdel. Så det er åbenbart ikke kun et forretningsmæssigt problem, men også et sportsligt problem. Hvad er det for nogle havlbyer, I har ramt? Hvad kan du forklare det? Jeg tror, det er et tillidsproblem. Jeg tror, det er et problem med den mentalitet, der er ude i klubben, at der er ikke nogen tør at vinde, der er ikke nogen tør at tage ansvar. Og alle har mangler en god stemning, eller hvad? Der mangler stemning af frysepunktet. Der er ikke nogen, der ved lige nu, hvordan det skal blive bedre. Brøndby har de mest trofaste fans i hele landet, og alligevel er der flere og flere, der ikke kommer på stadion. Det er mærkeligt, fordi Brøndbys historie er netop den her lille opkomning, der kom ned fra Sjællands eller Serie 1, og så via en fusion eller to voksede sig op og blev og spillede flotte kampe i Europa. Så I er jo egentlig vant til at kæmpe for tingene. Har I mistet kampgejst? Det mener jeg bestemt ikke. Jeg synes, vi kæmper rigtig, rigtig, rigtig hårdt for tingene lige nu. Og det har vi gjort. Det har vi altid gjort. Men jeg tror, at den historie, vi har, den skal bygges videre på. Historien skal udvikle sig hele tiden, hvis det er, man skal blive ved med at have succes. Og der er behov for, at den struktur, du har haft nu de sidste mange år, den skal udvikle sig, for at vi kan bibeholde succesen. Og I har så lavet den forening, det hedder Det Nye Brøndby. Hvad er jeres budskaber til ledelsen? Vores budskab er, at fans skal have indflydelse. Hele det fællesskab, der er omkring klubben, det er fans, det er frivillige, det er kontrollørerne, det er alle de små aktionærer, de skal inddrages, hvis det er, at vi skal genskabe tilliden, og hvis det er, at vi skal kunne have en struktur på de folk, der træffer beslutninger, de står til ansvar for fællesskabet. Man kan godt forstå, at du siger, at det er for at skabe en god stemning, for at folk føler sig involveret, men helt ærligt, det er en millionforretning. Hvor mange kontrollører kan man involvere i det? Jamen, et fodboldklub er anderledes end alle andre virksomheder. En fodboldklub, det er jo den, altså alle andre virksomheder, der bliver ledet, som Brøndby har gjort de sidste mange år, den må gå konkurs. Så har folk bare købt deres produkt et andet sted. Det gør folk ikke i Brøndby, fordi, eller i fodboldklub generelt, fordi det er noget helt andet. Det er jo kærlighed til klubben. Og hvis det er, man skal have de folk med til at skabe succes, så skal de have indflydelse.
Jeg kan høre din pessimisme. Ryger Brøndby ud af Superligaen næste år? Nu er det jo ikke mit største ekspertområde, men Randers og Esbjerg tilbage i Superligaen, så tror jeg, at det er realistisk. Tak for besøget, og trods alt held og lykke til jer i Brøndby.